Mehmedin. Ja, og det er et arabisk ord, som betyder religionens stjerne. Stjernen er religion. Det er det betyder på arabisk. Jeg er født og opvokset her. Jeg er sønderjysk. Jeg bor i Danmark. Jeg betaler skat i Danmark. Jeg elsker Danmark. Jeg elsker Danmark. Meget, meget, meget. Så når du siger til mig, at du tror på det, og du så bagefter hævder, at den vi har fundet i Tyrkiet, det er Bibelen. Nu siger jeg bare lige ud. Det er jo løgn. Det er jo sandt. Du se det der i det. Det der det er jo ikke. Du se det der i det. Der er rigtig mange ting. Når vi så som er et museum i øjeblikket. Det er på hebraisk. Så det der er væsentligt meget interessant her, ikke, det er, at profeten Mohammed levede ikke i 200-tallet. Nej, der er flere vers. Okay, ja. Problemet er jo, man kan forsøge at komme i påstand. Men det er sådan, at man har ikke tilladt forskere og andre steder fra at komme ind og kigge. Så kan man jo påstå hvad som helst i profeten. Det der er væsentligt meget vigtigt, ikke? Det er væsentligt meget vigtigt. Det er vores muskel. Det er vores muskel. Den er det, vi tror på. Nej, jeg snakker ikke udenom. Jo, det gør du. Det vi taler om, det er, at sige til mig, at du tror på Bibelen. Jeg tror på Bibelen. Fordi før du siger til mig, at du tror på Bibelen, så siger jeg, at det er interessant, fordi så er der noget, der ikke stemmer overens. Så nævner du bare Barnabas her og kalder det for Bibelen. Det er noget sygt. Fordi Barnabas er jo ikke. Jeg spørger ham. Nej. Nej. Bibelen, det er en samling af bøger. Ja, også. Er vi fået, de har noget te også, tilbyder ham noget te. De har noget te. Det er uddelt noget te til dem. Det er en samling af bøger. Og det er en samling af bøger, som er skrevet på cirka 2500 år. Det er Bibelen. Så kan det ikke nytte noget, men du så kalder Barnabas. Det er ikke Bibelen. Og det er derfor, jeg siger, at det er klart. Det er enig med dig. Jeg er enig. Der er en del af kristne, som siger, at fordi der står profeten Mohammed, fordi Mohammed bliver nævnt indtagende gange, så mener de, at det er løgn, og det er... Nej, det har ikke noget med det at gøre. Det her, det er min venstre hånd. Ja. Det her, det er min højre hånd. Lige netop. Så dur det ikke, at jeg siger, at det her, det er min venstre hånd, for det er det ikke. Ja. Så er det sådan set ligegyldigt, hvor mange fingre jeg har på hver hånd. Det er ligegyldigt, om der sidder en ring på den ene og ikke på den anden. Du kalder Barnabas evangeliet for Bibelen. Men det er jo ikke sandt. Det er en time. Se, men så er vi over noget helt andet. Så din påstand er altså ikke længere, som du var før, at det er Bibelen. Nu er påstanden, at det er Injil. Det vil sige, det som Koranen kalder evangeliet, altså Injil. Og du siger, det er skrevet på. Det er bare ja. Okay. Det er... Kan det dokumenteres? Det dokumenteres, fordi man kommer med at kigge på det, du siger.
Nej, det er jo netop det, der er problemet. Det kan man ikke, medmindre man bor i Tyrkiet og er forsker i Tyrkiet. Det er jo det, der er problemet. Men de har jo ikke tilladt andre forskere andre steder fra at komme ind og undersøge, hvad er det for noget. Der er en af Tyrkiets største politikere er blevet dræbt på grund af den bil i Tyrkiet. Nej, ikke bil. Barnebasilind, ja. Det er bare så vidt, du forstår den. Barnebasilind, ja. Og der er rigtig mange politikere, der bliver slået ihjel på grund af det barnebasilind. Og derfor så vil man ikke tillade andre at komme ind. Det har jeg ikke helt styr på. Det ved jeg ikke. Jeg er ikke helt enig i det. Nej, det er lidt klart. Kan vi ikke være enige om, at vi nøjes med at komme med de påstande, som rent faktisk kan dokumentere? Fordi det er jo, som jeg siger, det er noget, jeg hører første gang, at du siger, at man ikke kan komme ind og se. Okay. Det er første gang, jeg hører det. Du sagde, at du havde undersøgt det. Jamen, det er det, jeg siger til dig. Den her bil, man kan komme ind og kigge på den. Det kan godt være, at du ikke kan røre det. Det kan godt være, at du ikke kan røre det. Nej, ikke bil. Ja, en til en. Barnebasilind. Men rent faktisk, så har man jo eksemplarer af barnebasilind. Ja. Som du også viste i... Ja, lige præcis. Og der står der blandt andet, at det er også ret. Jeg tror fuldstændig på barnebasilind. Jeg tror fuldt på barnebasilind i Ringkøbing. Fordi der er rigtig mange af dem, der er krudtet, som du siger. Altså, der er meget... Du skal lige huske. Jeg er ikke med der. Du skal lige huske, at jeg står og snakker om. Det er blevet optaget. Ja. Du er hjertelig velkommen til optaget. Og hvad var det, du sagde? Jeg siger, der er en del af Bibelen, forskellige versioner af Bibelen, som er, der er jo rigtig mange versioner af Bibelen. Der er børneversioner, der er dine versioner af Gamle Testamentet, Nye Testamentet. Der er massevis af versioner, der er forskellige eksempler af Bibelen. Der er koraner på engelsk, og på det jysk, og på det engelsk, og på det engelsk. Det er jo ikke noget, det er før. Ja. Så den der, så findes der versioner af koranen på arabisk. Ja, det kan jeg aldrig nogensinde. Hvorfor noget? Det kan jeg aldrig nogensinde. Det kan du høre. Det kan aldrig nogensinde. Er du arabisk? Det kan aldrig nogensinde gøre. Er du arabisk? Jeg har tjekket alle koranerne. Er du arabisk? Jeg kan ikke arabisk. Nej. Har du nogen her, der kan arabisk? Jeg er arabisk. Ja. Så det er stedfast, at Koranen er identisk som var for 1500 år siden. Hvad mener du? Altså selv hvis du tager til 120 forskellige lande, ikke? Jeg mener den arabiske version. Jeg snakker ikke om den danske version. Jeg snakker ikke om oversættelser. Hvis du tager en koran, okay? Har du fået hentet en koran fra kasserne der? Hvis du tager en koran, så og åbner den, og tager til Langolistan, og åbner den, og du tager til Arab, og du tager til forskellige lande, og samler alle de koraner, du kan samle, okay? Så er det til på prik og punkt på det hele. Hvad mener du? På prik? Altså sådan... Jeg vil bare lige fortælle dig bare her, fra meget kort, jeg vil bare lige bevise dig noget. Årsagen til, det er et mirakel, det her også. Jeg skal bare lige være sikker på, at jeg forstår mig rigtigt. Det du siger er, at hvis man drager rundt omkring i verden, og samler en hel masse rundt. Ja, på arabisk bemærk. Original scriptures. Ja. Så vil det være 100% ens. 120%. Altså lad mig sige det så. Altså hver eneste sure, hver eneste hver eneste sætning, hver eneste ord, hver eneste bogstav, hver eneste empiriske mærke vil være det samme. Altså lige præcis. Og det der er vist meget vigtigt, prøv lige at kigge ind i kameraet, så sig lige, hvad du hedder. Jeg vil bare lige forklare dig noget også her. Prøv at se her, ikke? Det er meget spændende det her, det er meget interessant. Prøv at se det her. Jeg vil bare vise dig det her system. Nej, vi kommer med det første. Ja. Sura 37, 12. Sura 37, 12.
37. Ja, drejer 12. Ikke er på væk, drejer 12. Ja, det er jo bare lidt, hvis jeg går over sådan. Nu har jeg den her. Hvad står der? Jeg kan ikke læse arabisk, jeg læser til dig. Bella Agenta Vayas Harun. Det der, det er Hafs. Ja, der er forskellige, altså hvis du snakker om Hafs og de ting. Det har vi også. Ja. Bella Agenta Vayas Harun. Det er som står der i. Okay? Ja. Her har vi Al-Qasai. Ja. Det er skrifttyper. Altså hvis du går under skrifttyper. Nej. De her to, de var ens. Den her. Bella Adjepto Vayas Harun. Nej, det er helt netop lige præcis det samme. Der er ikke noget forskel jo. Hør, siger du, at det der diakritiske mærke, og det der diakritiske mærke, det er det samme? Det her, jeg siger, det her, når du læser det, så er det fuldstændig det samme. Der er ikke noget forskel. du har lige stået og Jeg sagt til mig, og det er blevet optaget. Ja, du har lige stået og sagt til mig, hvert eneste diakritiske mærke, altså hvis du snakker om Hafs og forskellige skrifttyper, det er ikke der skrifttyper. skrifttyper. Du har ikke skrifttyper. Du har lige stået og sagt, hvert eneste diakritiske mærke skal samme. Nu fordrejer du det jo jeg fordrejer væsentligt meget. det. Jeg gjorde, Og jeg gjorde, nu ændrer du attituden lige pludselig. Jeg gjorde alt, hvad jeg kunne Ja. for at være sikker på, at jeg havde forstået det rigtigt. Men jeg sagde til dig, mener du, hver eneste ejer, hver eneste sætning, hver eneste ord, hver eneste bogstav og hver eneste diakritiske mærke. Og det diakritiske mærker er ikke ens. Jeg har lige vist det. Jeg har lige selv bevist dig. Du har lige bevist, at det her, når du læser det, er det samme. Det var helt netop det samme. Men det her gør det her. Så det du siger, det er, at Bella Adjepto og Bella Adjepto er det samme. Er det? I Tyrkiet bruger man noget andet, og i det andet land bruger man det andet. Der bruger man forskellige skrifttyper. Det er det, så du kan Hvordan kan det være, at Hafs er forbudt i Algeriet? Altså en koran, der er forbudt. Det må jeg ærligt til. Og hvorfor er Hafs forbudt i Saudi-Arabien? Det jeg bare prøver at sige her, det er, Hvordan kan man jeg gjorde alt, hvad jeg kunne for at være sikker på, at jeg havde forstået det rigtigt. Jeg nævnte helt specifikt de diakritiske mærker. Diakritiske mærker i de her to, i det her vers, er ikke ens. Det kunne du se. Så er det ikke nyt, når du så bagefter Har du læst den her bog på dansk? Har du læst den her på dansk? Ja. Det har du. Har du fuldt ind? Ja. Det var en kamp. Men ja. Var det en kamp? Ja. Okay. Det var en kamp. Ja, men det der er væsentligt meget vigtigt, at jeg ikke tilgiver mig. Jeg tager også den kigger. Man kunne sagtens erstatte mange straffe i Danmark med at læse Koranen i stedet for at få fået på. Altså. Det der er meget interessant, ikke? Så se, det her, det er et system. Kan du se det billede der? 115, 88, 88. Prøv at se. Hvorfor skifter du emne? Jeg skifter ikke emne. Jeg vil bare bevise dig, at der er noget meget interessant her. Ordet verden i Koranen, hvis du ser, hvor mange gange ordet verden forekommer i Koranen, så lander du i tal. Du skifter emne. Jeg vil vise dig, hvorfor den her Koran er et mirakel. Og der er et matematisk system i den her bog. Der er et kæmpe matematisk system i den her bog. Det er meget interessant. Okay, fint. Ja. Jeg kan konstatere, at du ikke vil gå ind i det, som vi lige har siddet og snakket om. Okay, det er fair nok. Så lad os se på det, du gerne vil. Ja, det jeg kan. Hvad er det, du snakker om? Det jeg kan vise dig, ordet dunia, ikke? Det foregår 1,5 gange. Det betyder ekstra 115 gange. Ordet malaika, engler, 88 gange. Ordet shayatin, 88 gange. Ordet livet, 145 gange. Ordet maut, død, 145 gange.
gerninger, så det har 167 gange sin onde gerninger 167 gange. Ordet yaum, det betyder dag. Hvis du åbner Koranen, ikke? Original scriptures, det her. Ordet dag fortæller, hvor mange gange ordet dag forekommer i Koranen, ikke? Så lander det på et tal, som hedder 365 gange. Og bemærk, Muhammed, ikke? 1,8 milliarder muslimer i verden er enige om, at han er analfabetisk. At han hverken kan læse eller skrive. Han kan hverken læse eller skrive. Det siger selveste Koranen siger, at han er ummi. Det betyder, at han er analfabetisk. Men det, der er væsentligt meget interessant, det er ikke? Det kan også godt forstås, at han er ikke lært. Han er absolut ulært angående bøger. Og det er meget det er dejligt, når de får en dialog. Dag forekommer 365 gange i Koranen, og ordet måne forekommer 12 gange. Og ordet månen, i et øjeblik, lad mig lige tage bare meget kort. Ordet månen forekommer 27 gange i Koranen. Og det tager 27,32 dage fra månen og kredser om vores planet Jorden. Ordene kvinde, det betyder så forekommer 23 gange, og ordet mand forekommer 23 gange, og i alt 46 gange i Koranen. Og vi har 23 kromosomer hver, i alt 46 kromosomer. Så der er utallige eksempler, som kan sige, ordet helvede forekommer 32 gange, og ordet land forekommer 17 gange. 32 plus 17, hvor meget giver det? Det giver 45. Prøv at se systemet her. Ja, tak for det. Kan du forklare mig det her? Koranen fortæller, at der er 71,1% vand i verden, og 28,889% jord. Men jeg vil gerne tilbage til den her med 365 dage. Og hvor mange i den muslimske kalender? Det er det, jeg skal forklare det her. Jeg vil bare lige vise dig det meget, meget kort her, ikke? Meget kort her. Så du lige kan se det, fordi det er super interessant det her nemlig der. Det er super interessant. Jeg skal bare lige vise ham det her, ikke? Fordi det er meget, meget interessant det her. Det er professor, der er doktor, der snakker her. Which means Den forklarer det. which means day in the singular without any suffixes. And I say without suffixes because we have in the Quran yawm idin, not day. And while it's Professor in London. In English, in Arabic it is written together without any space, almost like a kind of a hyphenated word, you might say. But when the word yawm occurs in the singular without any such suffixes, we count them and we see that they're exactly 365, which, as you know, is the approximate number of days in the solar year. Sometimes people ask me, well, why is it not 354? Because it's a lunar year and Muslims follow the lunar calendar. And my answer to that is that, in fact, both calendars are acknowledged in the Quran because both stem from the natural phenomena that Allah has created. Allah has created the moon and Allah has created the sun. And both calendars are useful. While we follow the lunar calendar for our observances, we're going to sight the moon and then celebrate the Eid, for example, coming up. That's our religious observances. But if Muslims look farther, then Muslims have to know the seasons in the year, right? And the seasons in the year are regulated according to the solar calendar. So we need to know both, even as Muslims, and both are acknowledged in the Quran in Surah Al-Kahf, because we know the story of the people of the cave. It says that they remained in the cave for 300 years, and then the Quran puts it in a strange way by saying, وَازْدَادُوا تِسْعًا, and they add 9. And then it amounts to 309. But why did the Quran put it in such a strange way by saying 300 and add 9 instead of just simply saying 309? Well, the commentators of the Quran say that it's put in this way because 300 is the count of solar years, and 309 is the equivalent in lunar years, which means that the Quran has obviously acknowledged the existence of both calendars and the validity for different purposes. So now, let's step back and think about what we have just observed here. In the Quran, the word yom in the singular for day occurs exactly 365 times. What are the chances that you were
Den beviser. Den beviser ikke en skid. Ja, kan du se, det er du har så mange nej, fordomme. jeg har ikke Du har rigtig mange. Prøv at se, jeg åbnede en video, som var 2 minutter. Du kunne ikke engang holde ud og se den i 1 minut. Du prøvede at stoppe den gentagende gange. Fordi Så kan man ikke føre en debat. Det er ikke en dialog, det her. Det er ikke en dialog, fordi når du... Dialog, det er, at man tager en tænder for den, og så lader man bare køre. I 2 minutter, men du afbryder og så spørger jeg, jamen prøv at inden du overhovedet gik i gang, så spurgte jeg dig, hvor mange dage er der i den muslimkalender? Den forklarer hvorfor. Den beviser, at du gør den jo ikke. Hvis det skulle have sådan, så skulle det muslimske bevægelse. Men det er jo det, jeg fortæller dig jo. Den forklarer, du hørte jo ikke jo. Men det problem, hele problemet er, at man kan altid lege med en masse tal. Det kan du aldrig. Nu manipulerer du. Du manipulerer, og det er du rigtig god til. Hvem er det her så? Hvem er det her? Okay, kan man manipulere med det her? Kan du manipulere med det her? Men prøv at se. Du nævner nogle tal. Og du nævner nogle optæller af, hvor mange der er forskellige ord. Jeg har ikke tjekket det efter, så jeg ved ikke, om det passer. Tjek det efter. Jeg ved ikke, om det passer. Og det er 100%, det stemmer 100%. Fordi der er rigtig mange professorer og doktorer. En ting, som jeg kan sige, det er, Ja. jeg er noget nysgerrig på, når man laver de her optællinger. Ja. Hvordan gør man det så? Er det kun ental? Eller er det både ental og flertal? Er det kun flertal? Er det kun på nogle bestemte præpositioner? Hvordan gør man det? Fordi man kan altid manipulere det. Aldrig nogensinde. Du kan aldrig manipulere med ordet jævn, ordet dag. Det er netop præcis 365 gange. Også det her fuldstændig. Jeg vil bare lige vise dig noget meget, meget interessant. Så det du siger, det er, at ord dag og ord dage, ja, det er det samme. Kom. Jeg skal vise dig noget meget super interessant. Så dag har ikke noget. Der findes ikke ental og flertal. Så dag har ikke flertal. Har du givet om nogle chokolader? Der er noget super interessant, jeg gerne vil vise dig her. Måske når han er klar. Jeg ved ikke, om du har den rundet af. Jeg tror ikke, vi kommer videre. Det må jeg sige. Jeg vil bare sige til dig, prøv at se. Det er vrøvl. Der er et værd. Nej. Det er på grund af, at dit hjerte, den er spærret over for det her budskab. Ja, det er det. Det er spærret over. Det er spærret. Nu skal jeg spærret over for det. Og det er væsentligt meget vigtigt. Jeg fortæller dig hvorfor. Det siger meget, at jeg har forberedt. Da jeg i sin tid gik i gang med at læse Koran, der havde jeg det udgangspunkt, at jeg ville lære så meget som muligt om islam. Fordi næste gang jeg så sad i en diskussion med nogen, der mente, at islam det var voldeligt og undertrykkende osv., så ville jeg kunne sige til dem hver gang, så det læser. Det var mit udgangspunkt. Så du har fuldstændig ret. Mit hjerte er blevet spærret, og det er blevet spærret, fordi jeg har sat mig ind i, hvad islam er. Jeg har sat mig ind i, hvad siger Koran, og jeg har læst mig ind. Prøv at se, hvis du kigger på muslimerne, ikke? Prøv at se, hvis du kigger på muslimerne, ikke? Det har ikke muslimer. Prøv at se, bemærk det. Hvis du kigger på muslimerne, og kigger på de der indflydelse på muslimerne, så vil du blive vildledt. Fordi hvis Koranen siger, at du må ikke lyve, du må ikke stjæle, du skal behandle din nabo godt, du skal sænke din stemme over for dine forældre, og du ser personer muslimer, som hæver sin stemme og begår tyveri, begår røveri, så er det jo ikke Koranens skyld. Så kan du ikke give islams skylden for det her jo. For muslimernes gerninger. Det er jo lige netop det, du gør. Fordi du bygger fordom, du bygger mur, du bygger kæmpe. Det er lige netop det, der sker. Det er altså dig, der bringer det her ind med, at det handler om muslimer. Jeg står her og siger flere gange, mens du står og snakker om det. Jeg siger, nej, det handler ikke om muslimer. Det handler ikke om muslimer, det handler om islam. Den enkelte, der kalder sig muslim, kan være et ganske udmærket menneske. Men jeg har ikke nogen som helst aversioner mod mennesker, der identificerer sig selv som muslim. Så sent som jeg havde frokost, der stod jeg i Fredericia. Jeg skulle parkere min bil. Og så blev jeg simpelthen sådan i tvivl om, hvordan er det lige med parkeringsregler? Jeg anede det ikke. Til mit held, så stod der en muslim, der var ved at pakke sit hoved ind i turban.
For mig var det helt naturligt, at ham og spørge, ved du hvad, kender du noget til reglen? Ved du hvad hans reaktion var? Hans reaktion, det var, da jeg kom og sagde, hej, så gjorde han sådan her. Og så spurgte jeg ham, så faldt han til ro. Hvem havde fordommen? Hvorfor gjorde han sådan der? Det ved jeg ikke. Men hvem havde fordommen her? Det havde jeg ikke. Har du nogensinde hørt mig sige noget som helst nærheden af, at jeg giver muslimer skyld for noget som helst? Har du hørt det bare én gang? Ja, det er så meget. Har du hørt mig nogensinde sige, at det handler om muslimer? Jeg har ikke hørt det af dig. Jeg har det ikke, fordi den gør jeg aldrig. Fordi fokus er ikke på, hvem der kalder sig muslim, og hvad de gør. Mit fokus er islam. Det er kilden til islam. Det er da vigtigt. Men jeg håber på, at jeg tænker egentlig, hvad er det for det? Det der er vigtigt. Jeg håber inderst inde, at vi er nok ikke, og ikke blive fint. Jeg håber inderst inde, at du bliver rask og må Gud åbne dit hjerte, over for islam og for Koranen, og må Allah subhanahu wa ta'ala vejlede dig, og må Gud bevare dig, og må Gud hjælpe dig ud fra mørke til lys. Fordi det der er så meget vigtigt, det sidste ting jeg gerne vil tilføje, inden vi slutter af, det er, for 1500 år siden, der gjorde araberne krig med profeten Mohammed. De sagde til ham, ha Mohammed, seriøst, du fortæller os, når vores knogler er blevet til støv under jorden, vi skal så stå og skabe os igen. Vi kan ikke tro på det her. Vi er døde, så er det bare. Så er det vi er døde, det gør vi. Prøv at se, lad mig lige slutte dagen. Jeg skal bare lige være sammen. Jeg vil bare lige sige dig et sidste ord. I og med, de gør grin med ham, ikke? Så kommer Elian med ingen kaffe. Ruhul Kudus. Siger han. Så kommer han med et koranvers, hvor der står, nej, de glemte deres første skabelse, og nu prøver de at give Gud et eksempel om, at Gud ikke kan skabe knogler, som er blevet til støv. Sandelig, selv deres fingeraftryk vil være det samme i deres anden opstandelse. Tror imod skaberen af universet, har han dog ikke kræfter til at skabe knogler, som er blevet til støv. Tænker I slet ikke. Og det der er vist meget vigtigt her, det er, at du ikke åbner den her telefon. Fordi der er fingeraftryk-teknologi i den her telefon. Og det har man fundet ud af for 80 år siden. Fingeraftryk-teknologien. Du kører bare tilbage på dit manuskript. Det du sagde, så er det jo faktisk. Og jeg vil gerne resonere. Jeg ønsker dig. Guds rigeste og Jesus Kristus. Jesus, jeg har set ham i min drøm, og jeg elsker Jesus meget højt. Må han vise sig for dig. Han har vist sig fedt i min drøm. Og jeg tror på Jesus meget højt, og jeg elsker Jesus. Skal vi sige, at det er en god måde at afslutte? Jeg vil bare sige dig en sidste ting, fordi jeg vil meget gerne tale med dig. Jeg vil meget gerne tale med dig. Ekstremt meget tale med dig. Og jeg vil næsten tage til Jylland for at kunne tale med dig. Det er næsten meget vigtigt for mig at tale med dig. Fordi det der er i det, jeg vil gerne vinde dig. Det er der, det ligger. Jeg vil gerne vinde dig fra kristendom til islam. Det er mit mål. Og det der er væsentligt meget vigtigt her, ikke? Jeg vil gerne afslutte det med et sidste koranvers. Allah siger i Koranen, ser I ikke det frø, som I så? Er det mon jer, der lader det spire, eller er det Gud, der lader det spire? Hvis Allah havde lyst, havde han gjort det til et tør strå, og I vil blive efterladt så. Nej, de har øjne, men de vil ikke se sandheden. De har ører, men de vil ikke lytte til sandheden. Deres hjerter, fordi i fremtiden ikke kan komme ind i paradiset. Allah har skabt heste. Allah er den, som har skabt alle dyr. Og Allah har sandelig sagt sandheden.
Tak for snyder. Tak for snakken, fordi det er slut. Nej. Det er fair nok. Det her, det er inde i Må jeg give dig en kram? Selvfølgelig. Tak for det her. Det var fint at snakke med dig. Det er hurtigt stykke. Ja. Jeg vil gerne give dig lidt mere chokolade og dadler med hjem. Jeg stopper optagelsen nu. Bare til orientering. Er du sød at tage noget mere chokolade med? Jeg vil foreslå jer, at I eventuelt lige